Så er vi kommet til naturgeografi-delen, hvor vi har de her 3 spørgsmål. De bliver læst op, når vi kommer til spørgsmålene. Forklar vandets kredsløb. Du skal i den forbindelse også komme ind på nedbørsdannelse samt nedsivning i jorden, er vores første spørgsmål. Jeg har valgt at tage et billede her af vandets kredsløb, hvor vi kan se, at det starter med, at solen varmer noget vand op fra havet af, som bliver til damp og kommer op og bliver skyer. Ved hjælp af højtryk, lavtryk kommer de her skyer så ind over dalen og ind over landet, hvor det bliver til nedbør i form af, det kan være sne, slud, hagl eller regn, som vi ser i det her eksempel her. Men regnen kommer så ned i jorden her. Det kan komme ind til store floder, eller det kan blive til nedsivning i jord. Ved nedsivning i jord, så har vi 2 forskellige faktorer, der er i spil for hvordan og hvor meget af det her vand, der kan optages i jorden. Vi har porøsitet her og permeabilitet her. Porøsiteten viser os, hvor meget jorden kan optage af vand. Hvis vi ser her, så har vi et eksempel på en jordart med meget lav porøsitet. Vi kan se, at der ikke er så meget hulrum, og vandet ikke kan, altså der er ikke så meget plads til vandet. Hvor vi kan se her, at det er bedre sorteret, og der er mere plads til vandet, end der er på første eksempel her. Men på det tredje er der rigtig meget hulrum, hvilket vil sige, at der kan optages rigtig meget vand her. Lad os sige her. Permeabiliteten viser os, hvor hurtigt vandet kan strømme igennem jordarten. Hvis vi ser her, så har vi høj permeabilitet her, fordi der er en masse hulrum, og der er masser af plads til, at vandet kan komme igennem. I modsætning til hernede, hvor vi har mange forskellige partikler, og der ikke findes det her hulrum som heroppe. Så det vil sige, at der er høj permeabilitet her, og lav permeabilitet her. Hvis vi kommer videre til næste spørgsmål. Giv en beskrivelse af landbrugets udvikling og landbrugets udfordringer i dag. Landbrugets udvikling har taget en drastisk ændring igennem årenes forløb. Det startede med, at alle mennesker var ude at arbejde, og alt blev gjort ved hjælp af håndkraft. Men der er 3 vigtige faktorer, som er kommet i spil for, at landbruget er som det er i dag. En af dem er mekanisering. Mekanisering betyder, at vi blev meget mere mekaniske og teknologiske. Vi har haft rigtig store fremskridt i forhold til mekanisering. Vi har for eksempel i dag fået traktorer, gødningsmaskiner, vandpumper, hvor i modsætning til før i tiden gjorde man alt det her selv. Igennem tidernes forløb er der kommet mange forskellige ting. Vi startede med, at vi gør det selv, så fik vi nogle heste på, og så i dag har vi maskiner til det hele. Udover det, så har vi det, der hedder modernisering. Jeg ved ikke, om det var det, jeg lige sagde. Vi har specialisering og modernisering. Modernisering betyder ligesom den første, at vi har haft en klar teknologisk modernisering med alt det her nye teknologi, vi har fået sat i spil. Så har vi specialisering, hvor i fortiden så brugte landmændene meget landet til selvforsørgelse, hvorimod man i dag kan bruge det som en indtægt og som et arbejde. Før i tiden havde man mange grise, køer, man havde noget byg, man havde nogle havre, hvorimod man i dag er specialiseret, så dem der har grise har formodentlig kun grise, dem der har køer har formodentlig kun køer, hvilket medfører til, at man er specialiseret inden for sit eget område, og man bliver bedre til det. Så vi blev meget bedre til at lave de her forskellige varer i dag, end vi var for lang tid siden, fordi man netop ikke var specialiseret. Og mange af de udfordringer, vi står i klemme for i dag, det er noget med gødning
og tilførsel af næringsstoffer. Fordi at gødning og næringsstoffer, det indeholder en masse nitrat og fosfat, hvilket medfører til rigtig mange dårlige ting. Det kan medføre til, at den vand, der siver ned, som bliver skyllet ned med regnen, kan gå hen og forurene vores søer, vores vandløb. Og det skader vores drikkevand. Det skader vores grundvand, som bliver pumpet op, da der er rigtig mange næringsstoffer i, og det netop er forurenet. Udover det har det en stor betydning for det dyreliv, der befinder sig. Shit, man, der er ikke noget tid her. Så har det en, landbruget står i mange udfordringer. Videre. Diskuter landbrugets påvirkning på vandmiljøet og effekterne af de tiltag, man har gjort for at forbedre dette. Landbrug, det står for mange af de, det står i spidsen for mange af de vandproblemer, vi har. Alt det grundvand, vi har. For eksempel, hvis der er meget landbrug omkring en flod, eller hvor der kommer boring til grundvand. Hvis det på grund af landbruget er blevet forurenet, har vi jo et stort problem. Så nogle af de tiltag, vi har gjort i dag, det er, at vi skal formindske bruget af næringsstoffer og gødning. Vi har jo 2 forskellige slags gødning, naturgødning og kunstgødning. Vi skal gå meget mere imod det naturlige gødning, men det er et stort problem for mange af de her landmænd, fordi at de netop ikke kan få så meget udbytte, som de kan ved kunstgødningen. Alt det her kan jeg snakke i en time om, men vi har kun 5 minutter, så det er fandme ærgerligt.